Thor, den uværdige og Jimmys hammer. Del 4. Skumhammerens hævn, Yggdrasils stressanfald og Asgårds første hardcore gym. Thor stod foran Asgårds folk med sin skumhammer hævet i vejret, som om det var et helligt relikvie. Men alle kunne høre den lille pibelyd, når han svingede den. Piv, piv, piv. Jimmy sad i Odins trone og prøvede virkelig ikke at flække af grin. Thor, sagde Jimmy, vis os, hvordan du vil bevise din værdighed. Thor klappede sig selv på brystet, der sagde bombe, fordi der var skumstøv på, strammede sine læderbånd og råbte, se mig, Thor, den måske snart værdige. Han løb hen mod Yggdrasil, verdenstræet, som stod og viskede til sig selv. Hvad laver han nu? Jeg kan mærke dumhed på vej. Thor tog tilløb, svingede skumhammeren og gav Yggdrasil et slag. Pi! Yggdrasil rystede hele kronen og råbte, stop! Dette træ er heligt, ikke et farting trampolincenter. Yggdrasils stressanfald. Slaget havde gjort nadaskade på træet, men Yggdrasil begyndte straks at overreagere dramatisk, som en 4.000 år gammel diva. Bladene dryssede ned som konfetti, grenene slog knuder i ren frustration, en lille Iron Spirit Guide løb rundt og skreg. Hvem har gjort det? Hvem har gjort det? Thor pegede straks på Loke. Loke pegede straks på Thor. Jimmy pegede på skumhammeren. Yggdrasil sukkede dybt, og en barkplade faldt af og ramte Thor i hovedet. Au! Det er karma, sagde Ironet. Jimmy åbner Valhalla Fitness. Efter offentlig ydmygelse var det på tide at bringe orden i Asgård. Jimmy rejste sig og sagde, okay alle sammen, fra i dag af åbner vi Asgårds første hardcore gym. Der blev total stilhed. Så eksploderede hele salen i jubel. Valkyrier kastede sværd op i luften. 2 af dem satte sig fast i loftet. Dværge råbte, Gains, Gains, Gains. Odin viskede fra sin hvilepension i sværdhimlen. Yes! Min drøm lever videre! Thor trådte forsigtigt frem. Jimmy, må jeg være medlem? Jimmy så på Thor som en streng, men retfærdig overlord. Ja, sagde Jimmy, men du starter på begynderhold. Thor så ud, som om han lige havde fået at vide, at hans yndlingsis var udgået. Begynderhold? Men jeg er Gud. Du er skumhammerens indehaver, Thor. Ikke en stillingstitel, der giver adgang til squat racket. De første træningsregler i Valhalla Fitness, Jimmy hængte regler op. 1. Der løftes tungt. Ingen 5. håndvægte med Instagram-posering. 2. Ingen guddommelig snyd. Det vil sige, ingen lyn til at lave eksplosiv kraft, ingen illusionsmagiske vægte, ingen teleportation til at springe like day over. Loke. 3. Alle skal kunne lave en rigtig håndledscurl. Thor meldte sig sygemeldt med det samme. Lokes prank af årtusindet, mens Jimmy og dværgene installerede ultra-håndleds-curl-maskinen, 9.000 kroner, planlagde Loke noget stort. Han malede Thors skumhammer rød og skrev med guld. Til småbørn 3+. Så satte han en knirkelyd ind i skaftet. Thor gik stolt rundt i hallen. Piver, alle stoppede træningen. Selv Mjølnir grinede svagt. Thor kiggede rundt. Hvorfor glor I alle sammen? Ejernet fra Yggdrasil råbte, fordi du lyder som et legetøj fra Ikea. Jimmy, som den retfærdige overlord, griber ind. Jimmy gik hen til Thor, lagde en gigantisk hånd på hans skulder og sagde, Thor, hør nu, du bliver stærkere, men første skridt er, at du stopper med at slå hellige træer med skum. Thor nikkede og snøftede. Men Jimmy, hvornår bliver jeg værdig igen? Jimmy smilede. Når du kan løfte min let opvarmningshåndledsstang uden at sige af. Thor frøs, for alle kendte Jimmys opvarmningsstang. Den vejede som en mellemstor meteor.